Godt. Karamelliserede æbler. Vi har vores æblebrød, 50 gram smør og 2 dl sukker. Smør og sukker skal smelte på panden med meget høj varme. Og det er vigtigt, at I rører rundt, så det ikke brænder på. Bare roligt, det gør det ikke lige med det samme. Hvis I bare lader det smelte selv, så brænder det på. Det er meget mørkt, og det smager ikke godt. Så. Vi kan se der, nu begynder det at blive lysebrun, den farve vi skal have på sukkeret. Nu er vi ved at opnå den ønskede farve. Sukkeret er ikke helt smeltet endnu, men det gør ikke noget. Fordi hvis det når at blive helt færdigt, så bliver det brunt, før æblerne bliver færdige også. Så kommer vi æblerne på. Og vælter dem rundt i sukkeret, så de bliver dækket af sukkermasse. Det skal rigtig godt. Æblerne er færdige, når de begynder at blive lysebrune. Og uanset hvad, så er æblerne ikke færdige, før sukkeret er helt smeltet. Så efter så kan I høre sådan en knasende lyd, når jeg træffer panden. Det betyder, at sukkeret ikke er smeltet, ligesom man gør det, hvis man rører det rundt i en kage. Så æblerne bliver mindst færdige, når alt sukkeret er smeltet. Og skal I huske, at I skal lade dem køle et lille øjeblik, før I spiser dem, for sukkeret er meget varmt og kan brænde tungen.